Step two. Ja, som du nok kan se, så er det pakkedag. Rigtig pakkedag. Vi skal ud og ræfte, ikke? Nå, vi skal ud og rive og ræfte, hva'? Der ligger noget regntøj. Så, nu har jeg været og ræfte. Så nu har jeg bare været til lands, til vands og i luften. Hey, get well. Vi tager til Prag nu! Yay! Skål! Yay, skål! Skål, Carlos! Vent, jeg har ikke noget... Nu er vi i Prag! Yay! Og det var det til! Las Prag Hotel. Det for svært. Vi vil være med i en vlog. Hej, hvad sker der? Hej, mobil, min mobil, min. Nu går jeg i Prag. Nu går jeg i Prag og Frederik? Åh, han er væk. Åh, du skal ikke græde. Hvor er det gode humør? Yeah! Kom alle sammen, vi skal sprede det gode humør i Prag! Asger, kan du lave det der creeper face? Hej bloggen, jeg er i Prag nu. Det er bare top nice. Fedt, så I skal følge mig på Twitter og Facebook. Fedt, hold nu, jeg vil lave en vlog i går. Så kan I have det godt, bloggen. Når man er i Tjekkiet, skal man selvfølgelig også have en tjekkisk nationalret. Jo, det kan jeg sagtens. Det er bare fordi, at jeg har ikke sat sted. Jeg tror, jeg tager trafikbilleder, så jeg kan koste det. Nu står jeg på Carlsborgen. Jeg kan godt forstå, at det er en af Europas mest besøgte turistattraktioner. Nå, lad mig præsentere jer for mine roomies. Jeppe. Swag. Jakob. Okay. Frederik. Hej. Kasper. Ring til mig. Aske. Hej. Og Lav. Benedikt. Ja. Get the fuck out. Og Lav. Og mig. Og jeg bestemmer, hvad jeg filmer, Jakob. Hej. Kasper. Hej, Kasper. Hej, bloggen. Det er sidste dag i Prag. Og sidste dag på turen overhovedet. Jeg har lige spist morgenmad. Benedikt. Ja, hvad? De skal ikke være med i min vlog, de der. Så, nu er klokken 10:20. Ja. Og nu skal jeg ud og se, hvordan Prag ser ud i dagslys. Kom med! Med sporvogn. Wow. Det her. Det er den flotteste udsigt over Prag, jeg nogensinde har set. Det er så godt nok også den eneste udsigt over Prag. Den er nemlig lig. Hov,
Kasper, er det ikke din mor, der står dernede? Lige der, det er en ko. Undskyld Kaspers mor, hvis du sætter den her. Det var ikke min personlighed. Wow. Prøv at se der. Den er så gjerne. Det er så overvældende. Det er så... Jeg kan ikke være, det er så overvældende. Okay, tak. Så, nu er jeg inde. Nu er jeg i Sankt Vitus Katedralen. Kan du så gå væk med dit hoved? Ja. Yeah. Nu er jeg inde i Sankt Vitus Katedralen. Så spændende. Kan du så holde kæft? Jeg prøver bare at lave en seriøs vlog her. Okay. Nå, men det er i hvert fald Sankt Vitus Katedralen. Ja, det er bygget. Ja, den er bygget i år 900. Men den er først færdig i år 1929. I går, der var jeg også der på Karlsbroen, men det var helt mørkt, så jeg kunne ikke se noget. Sådan her ser det ud i dagslys. Og sådan her ser Kasper ud i dagslys. Jeg er fra Danmark, jeg er i Tjekkiet, og jeg har en finlandsk hat på, fordi YOLO. Og så er jeg ikke en islandsk skør hat på. Frederik har hans en Kentucky Fried Chicken, hørte på som hat. Nu er bussen ankommet. Tjekkiet. Hvis... Okay. Tjekkiet. Det har været virkelig hyggeligt at møde dig. Flip show. Take it away. Danmark! Yay! Hold op, den hat på hele natten. Ja. Hvorfor? Kan du sige farvel til kameraet, Frederik? Farvel til kameraet, Frederik? Altså, nej, altså. Nej, Emil, du skal sige farvel til... Så er det bare lige meget. Catching.